I var vilde med vores kartoffeltårne, så nu får I nogle med søde kartofler. Snit hvidløg og frisk timian. Op i gryden sammen med smør. Så skal det over varme og smelte. De søde kartofler har jeg skrællet, og nu bliver de skåret i tynde skiver. Op i en skål med kartoflerne, hvidløgssmøren over, og så ost. Og nu er det, at man skal bruge sine fingre til lige at få det fordelt godt. Jeg putter muffinsformen ned i min muffinform. Stabler dem, og så er det bare i ovnen med dem. De kommer ud sprøde og gyldne og bløde i midten. Mums! Velbekomme.